Så er vi tilbage igen. Er I klar, drenge og piger? Nej, det er jeg ikke. Nej! Er I klar? Nej. Og jeg skal tjekke. Filmer godt. Nej, den må ikke vende den af mig, fordi hvis den nu bliver skudt ud af den der. Okay, så kører vi. Løb altså. Løb for helvede! Løb for! Shit. No, det sprang af. Shit. Jeg sagde det fucking lige skulle være. Den var tør. Shit. Hvad så? Dejligt. Se, hvordan står ude egentlig.